Så er der igen høstmarked på andelslandsbyen Nyvang i Holbæk, og der er mulighed for at overnatte deroppe. Så hvis det er, I har mod på at komme og opleve noget begge dage, så kan I overnatte der billigt, og I kan komme de forskellige steder, der kan I få gratis billetter til Nyvang. Solvej, hvad var det for et brev, posten er med til dig? Ja, posten han kom med brev til mig, og ved du hvad, jeg har ventet på brev i flere år fra Canada, fordi jeg har en fætter, der bor i Canada, og jeg har jo gået og ventet på brev fra ham. Og så kom der et brev, jeg troede jo virkelig, det var fra ham, ikke? Så var det fra Holbæk Politi. Så tænkte nej, jeg havde kørt for stærkt på min cykel og uden cykellygte, og det var mørkt. Så nu får jeg en lille bøde. Og her for os, så har du så strøget eller stivet forklædet. Hvordan stivede man forklædet i gamle dage? Man stivede forklæder med kartoffelmel. Ja. Og det har jeg jo så selvfølgelig også gjort. Mit hvide, fine forklæde har jeg på, fordi I er her. Og fordi vi skal tale om vores fantastiske høstmarked, så skulle vi jo gerne have stivede hvide forklæder på alle sammen. Og den 11. og 12. september er der høstmarked, og det er jo en helt speciel dag for jer. Det er en helt speciel dag. Der er virkelig fest og farver, og der bliver arbejdet på fuld tryk alle vejen, men især her på husmandsstedet, hvor vi er nu. Vi skal tærske vores korn. I kan se, der står hårde eller traver, eller hvad I nu kalder det der, hvor I kommer fra, ude i marken. Vi har jo meget med selvbinder med heste, med 3 heste for. Og så venter vi jo bare på, at kornet det skal stå og modne færdigt, så vi kan tærske det der den 11. og 12. september. Og det foregår sådan med et gammeldags tærskeværk. Der kommer simpelthen et tærskesjak ud, kørende med tærskeværket, stiller det op, og som man jo også gjorde førhen, så kom tærskefolkene jo ind og spiste på husmandsstedet. Så de kommer selvfølgelig ind og får morgenkaffe og med en lille en til, men det skal du ikke sige så højt, vel? Ja. Nej, og alle gæsterne, der kommer ud på Nyvang, hele perioden, altid når I er åben, så er der altid kaffe på Madame Blå. Der er altid kaffe på Madame Blå her i køkkenet. Og indimellem så har vi simpelthen også kager, og vi har kogte kartofler, og vi har kartoffelmadder. Vi har mange forskellige slags kartofler i haven lige nu. Så det kunne også godt være, at vi serverede sådan en kartoffelmad her til høstmarkedet, eller noget andet spændende, men det vil jeg ikke røbe lige nu. Det må gæsterne komme ud og se og smage. Og det, der er specielt med, når de ældre kommer med deres børnebørn, og så siger, ej, ved du hvad, der er riks, det fik vi i gamle dage. Ja, og det ved børnene selvfølgelig overhovedet ikke, hvad det er. Men det er jo så en blanding, eller riks, man brugte især under krigen, fordi man ikke kunne få kaffe. Men her, der serverer vi det hver eneste dag i sæsonen. Og Solvej, takket være en masse frivillige her på Nyvang, så har I en utrolig flot køkkenhave, og I kan prale af, at I har mange forskellige sorter kartofler. Ja, vi har en meget flot køkkenhave i år, fordi som du siger, vi har rigtig mange frivillige tilknyttet også her på husmandsstedet. Og vi er heldige, vi har faktisk 5 havemænd, som kommer og passer det. De både sår, de høster, og de river og så videre. Og så bruger vi så produkterne ind i køkkenet. Og noget af det, der er lidt specielt, det er, at vi har noget, der hedder portulak, og det er faktisk ligesom en agurk eller græskar, man sylter det og spiser til for eksempel flæskesteg. Og sådan apropos flæskesteg, så mange steder, hvor tærskefolkene kørte rundt, der kom de ind på stederne og fik flæskesteg. I hvert fald her på vores egen, som her på Holbæk-egnen, ved jeg. Og andre steder, de så fået nogle andre retter, ikke? Og Solvej, det er tærskehold, der kommer. Ikke tæske, nej. Undskyld. Det er tærskehold, der kommer. De kommer jo så fra en anden gård og har tærske der. Ja, altså de kører simpelthen rundt fra sted til sted. Og her, der tærsker de som sagt med gamle tærskeværk. Og vi går også i marken med kaffe til dem selvfølgelig, og lidt saftevand. De tærsker også med plejl. Hvad er det? De lægger kornet på jorden, og så har de det, der hedder en plejl. Det er 2 træstænger med noget. Jeg tror faktisk i gamle dage, det var rødspætte skind, de var spændt sammen med, men så står de så og svinger plejlen rundt og rammer så selve aksen, altså selve kornet. Og så bliver kornet ligesom tærsket af for sig, og så ligger halmen for sig.
Har det været de små husmandssteder, hvor man ikke havde råd til at få tærskehold ud? Ja, blandt andet. Det er der mange husmænd og husmandssteder, der har brugt, ja. Og også om vinteren, så har de stået og tærsket ind i lågen. Og hvis du ser for eksempel i vores lå, hvor der er piksten eller brosten, ikke, så har det været lidt af en opgave også at få samlet det der korn op. Men det gjorde man. Og det var jo penge for de små husmandssteder. Ja, det var det. Altså man slæbte kornet på loftet, og det er en lille smal trappe, og man havde jo sådan en 50 kilo sæk, eller 100 punds, eller hvad det hedder, ikke? Ja. Til og man skulle slæbe det op ad trappen, og så kunne det ligge op på stuehusloftet og tørre videre. Og når man så skulle bruge det, jamen, så bar man jo det ned igen. Og hvis man selv havde en kværn, så malede man det jo selv til mel til dyrene. Ikke til køkkenet, men til dyrene. Eller man kørte måske på den lokale mølle med hestevogn. Tog man nogle sække på vognen, og så kørte til mølle og fik det malet. Og nu 100 pund, 50 kilo, det er jo meget, men i de gode gamle dage, der gik kvinderne rask væk med sådan en sæk på ryggen op på loftet. Ja, det var nok ikke så meget kvinderne, der gjorde det. Det var nok mest mændene, der bar det op og ned, men kvinderne var meget med i marken i det hele taget. Og til høst, jamen, de var med til at stakke op og stikke på bordet, og hvor tærskemanden han stod så og nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder, men altså skar båndet op på ned i tærskeværket, og så kom der jo så korn ud på siden af tærskeværket, og det blev så båret hen på en vogn eller direkte op på loftet. Og halmen, den skulle op på loftet, og på vores tærskeværk, der kommer her, der er så en slisk, så halmen den ryger op på loftet, men altså, det skal jo ikke bare ligge der i en stor bunke, det skal lægges pænt og ordentligt, så der er plads, og det var også gerne konens og børnenes opgave at være deroppe. Og naboer og venner og gode bekendte. Ja, nemlig. De kom jo alle sammen, men hjalp hinanden. Det gjorde man også, som jeg siger, børnene hjalp os til. Vi har også mange børn, der kommer her og hjælper til på vores høstmarked med forskellige ting. Og så om aftenen, så holder vi altså også høstfest. Stor, flot høstfest. Og du siger, at børnene hjælper til. Det betyder, at forældrene skal ikke give børnene deres fine statstøj på, men simpelthen noget, hvor de må få hul på knæerne. Ja. Altså, man havde noget, hvad skal vi sige, arbejdstøj på. Altså, det gjorde ikke noget, du blev beskidt, fordi det blev du altså. Ja. Og så noget tærsning, du blev meget beskidt. Og så lørdag aften, jamen, så går vi jo så i bad alle sammen ind i varme vand i grokedlen, ikke? Og går i bad alle sammen samtidig nærmest. Så. Solvej, alt det halm, I slæver op på loftet, hvad bruger I det til? Ja, det bruger vi jo til dyrene. Og nu er det så heldigt, at under vores høstmarked, her den 11. 12. september, der kommer der faktisk en del med gamle danske husdyrracer, eller med gener tilbage til de gamle danske husdyrracer. Og det foregår også her på husmandsstedet, hvor man kommer med for eksempel Frederiksborg-heste, kommer med jyske heste, kommer med belgier, fjerkræ, faktisk alle former for husdyr, hvad man havde i gamle dage på sådan et husmandssted, som det er vores. Og der vil være præsentation af de forskellige husdyrracer. De vil også være med, nogle af dem i hvert fald, i vores optog. Men det er meget festligt og flot, at folk langvejs fra kommer for at vise nogle af de gamle danske husdyrracer. Og det er jo fordi, de er stolte. Det er fordi, de er stolte, både at kan vise det frem med og fortælle om, hvordan det så ud førhen. Den 11. 12. september, der er der også et optog herude. Ja, vi er simpelthen så heldige, at vi har omkring 50 husmandsforeningsfaner. Rigtig gamle husmandsforeningsfaner. Og der kommer en masse ældre, også yngre, men husmænd, og børnene er også med her igen til at gå i optog, som starter her fra husmandsstedet om lørdagen den 11. september kl. 11. Og ud over fanerne, så har vi en hestevogn, hvor der sidder nogle musikere og spiller høstmusik. Vi har gamle hestevogne med høstfolk klædt ud også, der kører efter. Vi har folk, der går med forskellige høstredskaber og kurve. Fordi ud over høste og tærske kornet, så høste man jo mange ting, også for haven. Altså det var ved at være tid til at tage grøntsagerne op, det var tid til at tage æbler fra træerne og så videre. Og det optog, det starter som sagt kl. 11 her fra husmandsstedet,
og så kører det og går ned forbi Brugsen og mejeriet og kirken, og så slutter det op ved hovedbygningen på rundellen ved flagstangen. Og deroppe, der har vi så ved siden af en stor rød lade, hvor der er kødkvægsskue. Og så kommer der nogen ud med nogle af de der moderne kødkvægsracer. Og det er meget festligt og folkeligt og fornøjeligt. Og så kommer vores borgmester i år her fra Holbæk og holder høståbningstalen. Er det hver dag kl. 11, eller er det kun den ene dag? Det er kun lørdag den 11. september. Og ellers så sker der rigtig mange aktiviteter, så man faktisk godt kan få både lørdag og søndag til at gå her på Nyvang. Ja, der er rigtig, rigtig mange aktiviteter, fordi bare her på Husmandsstedet, ud over tærske, jamen så sidder der blandt andet nogle folk og laver nogle halmting, nogle halmdukker eller halmsimer, eller altså viser forskellige høstting herude, ikke også? Og op på gården, på den store gård, der er masser af boder med mange dejlige, lækre ting, lige fra frugt og grønt til ting, man har siddet og broderet og syet og så videre derhjemme, ikke? Og der er hestevogne, der kører rundt på området. Der er, jeg mener, der er gudstjeneste om søndagen, høstgudstjeneste nede i vores kirke. I Brugsens køkken, vil jeg gerne sige, fordi det overser vi lidt. Man går ind i Brugsen og handler, og det er dejligt, og det er godt. Men går man lidt videre, så kommer man ind i køkkenet. Og der står nogle dejlige husmandskoner og laver pærevælling. Og det er ikke kun en bestemt opskrift, de bruger. De bruger mange forskellige, rigtig gammeldags opskrifter. Så det kan man komme ind og få en god snak med konerne, plus man kan få lov at smage. Solvej, der er et optog kl. 11 om lørdagen, og med husmandsflag. Hvad omfattede det? Vil det sige, at hver husmandssted havde sit eget flag, eller var det nogle huse, der var gået sammen i en forening? Det var faktisk en forening, altså husmandsforeningerne hed det i gamle dage, og det fandtes alle vegne i Danmark. Det gør det slet ikke mere. Det er blevet slået sammen og er stort ligesom så mange andre steder. Vil det sige, at der har været her på Sjælland, har der været 60 husmandsforeninger? Jeg tror, der har været flere. Jeg har ikke lige tal på, hvor mange der har været, men der har været rigtig mange små husmandsforeninger på Sjælland. Og vi har så også den glæde, at man også kommer fra Lolland Falster, hvor der også har været mange husmandsforeninger, og de kommer så også med nogle faner og går med i optoget. Solvej, du skal ind og læse dit brev fra politiet. Ja, det er jeg lidt spændt på.